med jer. Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. Så er det blevet fredag endnu igen en gang, og heldigvis er jeg ved at blive en hel del mere frisk, end jeg har været de sidste 14 dage, 3 uger. Ja. Mine forkølelser og bihuler og mellemørsbetændelser og alt muligt er ved at være sådan over. Det eneste, der lige mangler tilbage, det er lige at få hustet det sidste slim op af lungerne, så er vi ved at være tilbage igen. Nu har jeg i dag, så bliver det sådan halv om halv en hyggedag. Det gør det så også i morgen. Ja. I dag så har jeg lige nogle ting, som jeg skal have gjort, ikke sådan helt vilde, træls ting, kan man sige. Nu har jeg så også besluttet mig til, at nu i den her weekend, så bliver det bare, i hvert fald i dag og i morgen, så bliver det bare sådan en hyggedag. På søndag, der ved jeg ikke lige sådan helt endnu, hvad jeg kunne finde på at give mig til, fordi at jeg har ligesom et hængeparti, som jeg har snakket om 100 gange før, det der med, at jeg er ved at lave den der skide baggang, der, ikke? Og det var så meningen, at jeg skulle være rigtig godt på vej med det i sommerferien, men sådan gik det jo ikke. Og det skal jeg dæme snart til i gang med igen, fordi at det bliver ikke ved med at gå, det ikke, der ikke sker noget der, det ikke bliver færdigt. Og man kan sige, meget af det, som egentlig mangler tilbage, den der baggang, der, det er sådan nogle nusseprojekter, noget af det. Det er ikke sådan noget helt vildt, man kan sige, hårdt arbejde og sådan, men det er nogle ting, som tager oceaner af tid, noget af det. Så nu må vi se, men det første, jeg skal have gjort i dag, det er så også en ting, som har hængt lidt længe, som jeg skulle have gjort, men det må jeg heller komme i gang med nu. Så er lige i Hvidebæk for at tømme traileren, og det var ved at være tiltrængt, fordi at det jeg havde på traileren var faktisk mit sidste hækafklip. For sidste gang jeg klippede hæk, der har lagt på traileren så længe, fordi at jeg ikke lige har fået det gjort. Og nu kørte jeg så hele vejen her til Hvidebæk for at få tømt den der trailer der.
I morgen er der godt nok åben på vores lokale genbrugsplads, men på det tidspunkt, hvor genbrugspladsen den er åben, der er... Hvis ellers alt går efter planen, så skulle jeg jo ikke være hjemme der, så skulle jeg gerne være i Odense på det tidspunkt. Men nu fik jeg sendt traileren, det var sådan set meget godt, så er der så plads til noget mere skrammel på den på et eller andet tidspunkt. Og nu skal jeg lige have fundet ud af nogle ting og sager, fordi det kan måske godt være, at jeg lige skal have traileren med ud til herr Pedersen i aften, fordi at... Han har noget til at lægge, som han har lovet, jeg gerne må få, som jeg skal bruge til et, man kan ikke sige et ligegyldigt projekt, men det er et projekt, som jeg har godt tænkt over et stykke tid, som jeg gerne vil have lavet. Nu har jeg så noget i forvejen, som ligner det, som jeg gerne vil lave, men det er ikke helt så godt mere, som det har været, så derfor så skal jeg lave noget nyt, og nu hvis man kan, så kan man lige så godt score sig nogle gratis og billige materialer. Og det har herr Pedersen nemlig noget til at lægge af, så man kan bruge til det, så det er sådan set meget godt. Og igen, ja, nu hvis der er nogen, der tænker på den der lyserøde fætter, som sidder på min sikkerhedssele, om det er holderen til min mobiltelefon. Nej, det er det ikke. Det er fordi, at Anne, hun kører den her bil en gang imellem, og... Jeg har forklaret det før, det er sådan en lille pudeting, fordi nu er Anne, hun er en hel del lavere end mig. Og selvom man indstiller alt, hvad man kan på den her sikkerhedssele, så sidder sikkerhedsselen og knæver hende ind i halsen. Så derfor sidder der sådan en fætter her på. Nu plejer jeg som regel at flytte den, så jeg har den til at sidde nede på maven eller et eller andet sted, for fordi jeg synes, det er træls, den sidder der. Men det fik jeg så ikke lige gjort i dag. Og nu er jeg så på vej. Kan man sige på en måde hjemover igen, men det er altså ikke helt, fordi at nu inden jeg kommer ind til værkstedet, så skal jeg lige her. Der var lidt mere slim. Nu skal jeg lige en tur forbi tankstationen og have fyldt noget saftvand på Suki 2, altså den er klar til i morgen og i aften. Og så skal jeg lige en smut tur forbi min far, inden jeg kommer hjem, fordi at vi skal lige have kigget på nogle papirer. Der er en masse ting og sager, man skal i går i forbindelse med begravelser, dødsfald og skifteretten og alle mulige sjove ting og sager. Og det er så det, jeg har brugt lidt tid på her, eller lidt tid. Jeg har brugt en del tid på det nu her de sidste uger med at hjælpe min far med sådan nogle ting og sager, fordi at hvor min far er ikke helt ny med, og så han er ikke sådan helt skarp på den der front der, og det på en måde kan man sige, så er jeg heller ikke, fordi der er en masse ting, som jeg ikke ved noget om, men det er så vil jeg prøve på at sætte mig ind i, så i samarbejde med min far, og så en af, man kan sige, min halvsøster og stedsøster, så er vi ved at have stort set at have det hele på plads. Der mangler lige nogle små ting tilbage, og så skal hele skidtet så køres igennem skifteretten, og så håber vi på, at vi snart har ro på det, sådan at vi kan trække vejret igen. Tanket, og jeg har besøgt min far og får lavet et par andre små ting. Nu hvis der er nogen af jer, som lurer på den her, ikke? Som ikke har set den før, ikke? Så er det mit hjemmelavede kameraholder aggregat, der kan sidde i Suki 2, ja, når vi laver optagelser, nu er vi ude at køre. Ja. Og jeg har et seriøst problem med han i den anden værksted, fordi at jeg kan ikke se, hvad klokken er. Hvad er klokken nu? Jeg er ved at have lidt travlt. Det er også en ting, jeg måske skulle nå i dag, fordi at... Helt herhenne bagved, ikke? Helt herhenne bagved, ikke? Lige helt herhenne, ikke? Lige der. Dunk, ikke? Ja. Det der ur der,
gider ikke at flytte sig ret meget mere. Det er sådan set lidt noget skidt. Så den trænger til et nyt battery, men det må jeg se, om jeg når. Nu har jeg en ting, som er en helt lille vigtig, jeg skal have gjort. Som jeg håber på at lykkes for mig sådan nogenlunde, fordi at eftersom der er sket alle mulige andre, eller alle mulige mærkelige sjove ting, og så her det sidste lille tid, og man skulle på arbejde i sidste uge, og alt muligt andet. Så er det så desværre gået sådan, som det nogle gange gør for mig, at vores græsplæne, eller faktisk det var det sammen, er blevet lidt lange i det. Ja. Og det må vi hellere få noget gjort ved. Og ja, igen, så tester jeg den der 40 volts el-hækklipper fra Skilde i år, og nu vil jeg så prøve at tage en anden gang, en anden fremgangsmål, end jeg nogle gange gør med det der hækklip. Ikke hækklipning for delen af græsplæneklipning, nøgmøg, ja. Fordi at nu har jeg sådan næsten hele sæsonen igennem undtagen en gang brugt den der plæneklipper som bioklipper. Men nu eftersom de der græsplæner, ja, nu plejer jeg at sige, at vi har tre græsplæner, de bliver sådan lidt lange i det. Så nu her i dag, så vil jeg så sætte den der plæneklipper sådan rimelig højt op, og så vil jeg påmontere den der græsopsamler på den, fordi så er der lige samlet det græs af, som at jeg får klippet af i dag. Så når der lige er gået et par dage, det bliver så måske på søndag eller noget, så lad os så lige give den en tur mere. Fordi så højt som der græs der er ved at være, så kan jeg ikke bare sætte den ned i den højde, som jeg normalt plejer at klippe græsplænen i, fordi så kan den ikke spise det. Og nu hvis jeg bare lader det blive liggende, som jeg klipper af i dag, så bliver det sådan noget træls, og så bliver det alt for meget. Så til at starte med, så tror jeg lige, at jeg lige med bioklip tager sådan en hurtig tur ned i køkkenhaven. Ja, fordi vores køkkenhave ligner sådan set en græsplæne lige nu, fordi der er så meget ukrudt, der er et molandepat, fordi man ikke har haft gang i køkkenhave i år. Sådan at nu, når jeg så klipper det andet, klipper græsplænerne, så det der græs, som kommer der, det smider jeg bare ud på jorden nede i køkkenhaven, fordi på et eller andet tidspunkt herinde så længe, så skal jeg nok lige have gang i den der Texas havefræser igen, og så lige have givet den der køkkenhave der en omgang, så når det der ukrudt der, det ikke bliver værre end der i forvejen. Ja. Det gav jeg varme. Nu er det træls, jeg ikke har nogle kolde cola, eller bare nogle cola her i værkstedet. Nu tager vi sådan noget kaffe, så det går næsten for varmt til det. Nu skal vi så lige huske, at vi skal have power på den her battery her, 40 volt, fordi den er snart været tom. Og nu fik jeg også lige igen opfrisket en ting, hvordan den der 40 volts plæneklipper, der er forskilt af, det er, at når man bruger græshopsamleren på den i stedet for at lade den køre som bioklip, så spiser den en hel del mere, ja, og man kan gå en hel del hurtigere med den, så det ikke stopper og alt muligt andet sjove ting og sager. Right. Så det var det, med egentlig. Det tog ikke sådan specielt lang tid for mig lige at få klippet græsplænerne i land. Og ja, hvis der er nogen, der kunne finde på at skrive en kommentar om det. Jo, min forhave ser lidt mærkelig ud med det her kopierede terræn, ikke? Og sådan har det set ud i mange år.
Og det er så også en af de projekter, som jeg skal lave på et eller andet tidspunkt, men det kan godt være, at der er nogen, der synes, det måske ser... Ah, nu skal han have kaffe. Det kan godt være, at der måske er nogen, der synes, at det ser træls ud, sådan som at vores forhave den ser ud, ikke om? Altså, jeg har jo sådan en høj hæk, så man kan næsten ikke se det ud fra vejen af. Men på den anden måde, ikke også? Der er bare klippet græs en gang imellem, og så passer det sig selv. Også grunden til, at det ser sådan ud, noget af det, det er så fordi, at under nogle af de der bakker der, der er nogle store trærødder. Nu hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man godt se en trærød, som stikker op ovenover, fordi for mange år siden, der stod der nogle store egetræer og bøgetræer lige bag ved hækken ude i vores forhave, og lige blev så fældet i gang, hvor vi lavede tilbygningen til huset. Og så læser jeg så bare noget jord hen over de fleste af dem, undtagen en. Nu på et eller andet tidspunkt, når jeg synes, det er sjovt, og når jeg synes, jeg får tid, om det tager et år eller to, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, så skal jeg i hvert fald prøve den der store bakke, som vi har lige inden for hækken, der hvor indkørslen den går ind, der skal jeg prøve at have gravlet der for at se, hvor meget der er tilbage af den trærod, som er der, fordi at det var sådan et rimelig stort egetræ, som stod der. Men, ja, det kan godt være, at det ser lidt træls ud, og jeg skal også have fliserne, der er lagt om, og alt muligt andet sjovt, men det er ikke noget, som jeg har helt vildt travlt med at rode med at få det gjort, fordi at, som jeg sagde lige før, det passer sig selv. Græs skal klæves en gang imellem, og så er det sådan set egentlig fint nok. Der er andre ting, som er tusind gange vigtigere. Ja, det var så det, der var at fortælle i dag. Jeg har lige et lille projekt med, som jeg skal overstå i dag, da jeg skal lige have taget en hurtig rundtur ned i drivhuset. Og nu koges ved, at jeg er stadigvæk, og når jeg har så taget en rundtur ned i drivhuset, så er der eddermame ind i bad, og så skal jeg se, om jeg kan nå at få redigeret den her film, inden jeg skal ud til hr. Pedersen i aften og lave livestream. Og indtil næste gang, så må I det med hygge. Ja. Bonusklip, ja, selvfølgelig skal jeg have bonusklip, og bonusklippet i dag, det går ud på en ting, som I kan se på hr. Pedersens livestream i aften, fordi at nu i lang tid, så har det været sådan næsten obligatorisk ting, når at jeg laver livestream sammen med hr. Pedersen, nemlig at jeg altid har den her kasse her med, hvor der så altid plejer at være nogle sjove ting og sager i, og lige nu så er den helt tom, ja. Og bare sådan for sjov skyld og narestreger, så kan vi jo lave sådan en gættekonkurrence, hvor I ikke kan vinde noget som helst, men I kan jo prøve at gætte på, hvad der er i den der trækasse der, når jeg kommer ud til hr. Pedersen i aften, ikke også? Ja, altså, nogle af tingene kan måske godt gætte, men altså, der er nok en af tingene, som jeg har med i den trækasse der. Det tror jeg ikke, I kan gætte. Men det kan vi se i aften på hr. Pedersens livestream, og vi er jo live fra klokken 8, hvis ellers alt går vel, og lyden tager sig, som den skal, og alt muligt andet pjat, ja. Og nu er filmen dem slut, ja.